Velkommen til den her video. Det er første gang, jeg bruger det her kamera her. Fokuserer du lige? Altså, hvad f*** sker der? I kan se, mit hår er så grimt. Og jeg har en masse hvid skæg. Jeg ligner en eller anden julemand. Det er næsten første gang, at jeg laver en vlog på den her kanal. Er det noget, jeg skal blive ved med? Maybe. Der er en mulig biler. Det er f*** irriterende lortevindue her. Jeg bliver nødt til at lufte ud, på grund af, at jeg lige været derinde og sådan en lille put. I må lige leve med alt det larm, der kommer derude fra. Det gør jeg hver nat, så det må I f***ing også lige kunne leve med nu. Lige om lidt kommer min storebror og min storebrors kæreste med pizza! I dag er det den store dag. Guldtuben! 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 Let's make some hype! Nok om det. Jeg vil have min pizza, kom så! Som I kan fornemme, så er jeg ikke lige vant til at... Hold kæft, det larmer derude, jeg går lige ud på toilettet. Der lugter, jeg går lige herud igen. Jeg vlogger lige ind i et skab lige nu, det må jeg også lige leve med. Som I kan bemærke, så er det altså meget, meget sjældent, at jeg vlogger. Det var faktisk slet ikke lige meningen, at I skulle se det her baggrund her. Nu ved I, at jeg er sådan en, der bare smider tøjet ind i skabet, når jeg er færdig med at bruge det. Men hvad fanden altså, man har jo altid den her lukket, så hvad fanden? Jeg kom lige til at tænke på, at jeg skal nok lige have det her af, inden Dennis Amalie kommer. Det er nøjeren, det der. Who's there? Who's there? Jeg gør det sådan, at jeg ikke ligner julemanden, når de kommer. Hold nu kæft, mand, jeg bliver lækker. Okay, jeg tog lige hurtigt bad, det du ikke. Jeg render rundt og lugter tis. Men prøv lige at se, hvem der er kommet her. Woooo! Drengen, han har ikke noget tøj på. Lad være med at filme, så. Pizza! Pizza! Nå, men altså, jeg er sådan set klar til guldtuben, som I kan se med mit outfit. Ja. Jeg har ikke engang sagt, hvad guldtuben er. Guldtuben, det er sådan et stort award show. Nu har jeg her et billede. Hold kæft, der er mange her. Jeg tænker, at vi lige skal se lidt bedre ud end det her. Ja, det ser faktisk meget godt ud. Men måske lidt bedre end det der. Så lad os lige gøre os lidt pænere. What a presentation, man. Nej! Det regner! Se, så er det vist godt, at der er en, der har taget en cap på, og der er andre, der bare... Amalie, du gjorde det vildt godt. Det er næsten lige før, du burde blive model, jo. Lad os lige se det igen. Jeg forstår ikke, du har så lidt følgere på Instagram. Nej, jeg burde have mange flere. Gå ind og følg mig. Amalie gør det! Ja, men det skal I så ikke lige gøre. Det var ikke det, jeg mente. Men vi kommer aldrig ud. Hvad skal vi gøre? Vi har bestilt sådan en taxa inde i den her app. Så kommer der en. Der kommer en. Han bevæger sig. Ja, han drejer rundt i en cirkel dernede. Hvad har han gang i, altså? Amalie er lidt bange for sit hår i det her vejr. Åh, tjek lige det ansigt. Bliv glad. Lad nu være med at dreje rundt i cirkler, mand. Okay, den der taxa, vi lige bestilt, der, den er bare aflyst, og så har jeg bare betalt alligevel på taxaturen. What the f***, man? But we are never gonna give up. We never gonna give up. Wow. Jeg er tilbage i min lejlighed. Det lykkedes ikke at få en taxa, så vi har simpelthen gjort vores plan B. Jeg tænkte ikke, det var noget, vi får brug for, men nu bliver vi nødt til det. Vi har simpelthen bestilt en limousine i stedet for. Min flytter. Ah? Så limoen i hus. Okay, jeg har simpelthen lige besluttet mig for, at min anden tøjstil var alt for grim, så nu har jeg simpelthen taget en ny tøjstil. Prøv lige at se, jeg ligner jo en, der har vundet 1 million kroner og skal til at ud og håbe på casino. Oh my god, der har vi den! Hvorfor f*** er den lyserød? Run. What the f***? Hej, Morten! Holder I bare fest uden mig også, eller hvad? Nu har jeg ikke spillet alt for meget, jeg har hvidt tøj på. Ja, det kan jeg se. Hej, Naja. Hvad sker der for det der tøj, Max? Hvad sker der for det? Jeg har købt dyre solbriller, så selvfølgelig skal jeg ligesom bruge dem, selvom det er låneværdigt. 250 kroner, Max. Content. Kan I have noget champagne? Champagne, det var det bedste sætning, jeg har hørt hele dagen. Tag den. Morten, du kan sætte din egen sang på. Siger du, du gerne vil høre min sang? Godt, for det gider jeg heller ikke. Skål! Hej, sig hej! Hej! Get out! Get out! Hej! Jeg er klar! Sådan skal det lyde, så fik det også lige alles opmærksomhed, så de kigger. Det er det, YouTube handler om. Hold op, det er nøjeren det her sted. Hvor er vi henne? Hallo, er der nogen, der ved, hvor vi er på vej hen, eller hvad? Ja. Guiden ved, hvor det er. Hvor er alle fansene henne, altså? Vi ses senere. Ej, han viste os ikke, hvor toilettet var. Mor, vi skal finde et toilet. Det er meget vigtigt. Jeg skal tisse. Vi har fundet toiletterne, far. Gå ind og brut lidt. Ja, det her toilet, det er større end vores hus. Vi skal jo ikke filme. Nå. Ja. Så er der nogle billeder, der skal tages her. Rød løber ligger herinde til venstre. Den er ikke åbnet nu.
Hvor er efterfest henne, Cecilie? Det er også her. Holy hund, der er mange mennesker. Se, der er bare kamera over det hele. Hvad er det der til? Jeg har hørt, at der er en bar heromme, hvor man kan købe noget juice, der kan f*** en lidt op. Det er lidt lækkert, når man er her til sådan en arrangement. Skal vi gå derom, hvor der er en bar eller hvad? Det her, det er vel kedeligt. Bar. Ja da. Der er for mange tags på Instagram i dag, kan jeg mærke. Bar, drinks. Prøv at høre alle medier her bare. Det er de giver den hele armen i dag. Hele verden, skal man, kan man næsten godt sige. Der er ikke hulhal, mand. Bjerg, mand. Jens, mand. Voldlækker, Jens. Du er voldlækker. Der har vi jo ramalade. Sådan. Jeg synes, shout out til Trøflen. Min makkerum. Ja. Mads. Kat Hoppe og jeg, vi lavede på et tidspunkt en sang. Jeg er jo bare en lille bitte edderkoppetrol. Oh no, nu er han blevet en kæmpe big motherfucker. Kan man kalde det? Ja, det tror jeg, eller ja. Er der sket meget siden, eller hvad? Det tror jeg, der er. Og vi får allerede f***et juice, du er allerede godt kørende. Ja. Jeg skal altså også lige hen til den der bar der. Ja, det tænker jeg. Ja, det skal jeg faktisk ikke. Ja. Hov, jeg glemmer at snukke. Lad os gå til pressen og få noget, lavet noget omtale. Det er det, der er vigtigt, det er den her branche. Okay, sluk lige. Jeg tror, der går lidt tid, før vi kommer ind. Har du rød lykke til nu her? Ja. Du har fået en mail af jer. Okay, jeg har fået en mail. Jeg skal lige nødt kigge på, når jeg må komme ind. Jeg ved det ikke. I don't know, man. Hjælp mig lige. Du var på 18.15. Du er forsinket allerede. Jeg er forsinket. Vi er simpelthen forsinket, så vi har bare fået lov til at komme ind nu. Vi vil gerne ind og få taget billeder og lavet omtale. Det giver Instagram likes. Trust me. Hold op. Giver den hele arm. Og vi tager lige et billede her også. Så fik jeg lige lavet et interview. Det gik vildt dårligt, men skriv lige autografer på noget toiletpapir. Familien Mønster, vi rykker ud på rød løber nu. Hallo nu! Du ser fantastisk ud. Ind på en rød løber, folkens! Hallo! Vi skal lige ind her. Der er for sindssyge stemninger og kaos overalt. Det er rigtigt. Vi tager ikke flytte os. Nej, vi tager ikke flytte os. Der er mange! Vi præsenterer vores bedste collab, og de nominerede er Alexander Husum og Morten Mønster. Og vinderen af vores collab er Alexander Husum og Morten Mønster. Jeg har selvfølgelig nomineret to andre, Morten og Daniel også en super collab, men kan I råbe Max? Max! Nå, det var første pris, som blev udleveret, som jeg ikke vandt. Two to go. Jeg nominerede tre priser, så lad os se, hvor mange jeg ikke vinder. Max har nomineret en pris. Vi ved ikke, hvordan det kom til at ske, men det skete altså. Hej! Hej! Victoria! Ja! Jeg føler mig meget arrogant med de her solbriller. Jeg håber ikke, I sådan, ser mig som sådan en arrogant type. Det er bare fordi, at jeg ser så hammer godt ud med de her solbriller. Vi har simpelthen lige lavet et interview, og nu er vi på vej hurtigt ud, for vi skal op på scenen, Max og jeg åbenbart. Vi skal være med i et eller andet åbningsnummer. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad vi skal, fordi man skal være til generalprøven, men det kommer ikke. Som I kan høre, så er vi meget engageret. Ja! De venter på os. Nu kommer vi for sent til endnu et møde. Det er bare sådan, at alle står og venter sikkert ude i publikum, så kommer vi op på scenen. Prøv lige se, mand. Prøv lige se alle de der mennesker. Vi går lige en tur over scenen her. Det her, det skal være formalt. Vi skal ned her, Max. Vi går lige tilbage igen. Det var en forkert vej. Så hej igen, folkens. Kommer lige her. Ja. Pinligt. Og vi har Johnny, og det kører bare der. Hej! Jeg så lige din video i dag. Det var mega meget. Bananer.
Vandt ikke en skid, men sådan er det jo. Tusind tak for alle dig, jeg kom rigtig godt hjem. Max, han vandt heller ikke en skid, men det var fedt, og nu skal vi til efterfest og blive mega fulde, og det skal vi nok ikke have på bil. Gong, den er gone. Er den slut? Den er slut. Men god stemme på jer. Hej.